Mit navn er Martin Lauridsen. Jeg er fysisk træner for det danske golflandshold. Jeg står her sammen med Rasmus Nedegaard Petersen, hvor vi vil prøve at vise nogle øvelser, som skal hjælpe dig til at få mere fart i underkroppen. Vi har gjort elastikken fast herhen i backen, i håndtaget her. Og så skal Rasmus prøve at sætte benet ind i den. Og så drejer han rundt, så elastikken, den kan man sige, han vikler sig ind i elastikken. Og man drejer venstre rundt, og det betyder, at elastikken den skal ende her foran ham. Og prøv at tage en golfopstilling, Rasmus. Og så kan man sige, at elastikken vil hele tiden prøve at trække Rasmus i den her retning. Så det vil sige, at han skal arbejde hårdere, når han skal slå ind igennem bolden og i fremadbevægelsen her. Prøv at lave en golfsvingsbevægelse, Rasmus, og arbejde igennem bolden på den måde her. Og komme ned igen i starten. Det, der er lidt vigtigt, det er, at man i opstillingen her får spændt godt op i maven og får bøjet knæene lidt, så man får aktiveret sine ballemuskler. Og så kan man sige, at på vejen tilbage her, er det lidt vigtigt, at man ikke bevæger sig for meget sidelæns. Og så på vejen frem, er det vigtigt, at man får roteret sin hofte ordentligt igennem her. En god øvelse til at få fart i underkroppen. En anden øvelse, vi gerne vil vise her, er en øvelse til at få fart i overkroppen, hvor vi stadigvæk har fastgjort elastik hernede. Så skal Rasmus have højre arm ind i her, så den kommer foran skulderen. Så drejer han rundt her, og så skal den nedenunder armen her, så skal hans venstre arm op ovenover. Og så ender han egentlig her, hvor vi startede, hvor elastikken den så kommer ind foran maven her. Den her øvelse, prøv at lave tilbagesving. Den hjælper til at tvinge overkroppen, kan man sige, og kropsstammen her til at arbejde mere på at svinge igennem her. Så der har vi modstand på mavemusklerne her, og de muskler, der skal hjælpe i rotationsbevægelsen. Prøv at vise den, Rasmussen. Så tilbagesving og få overkroppen igennem her. Så det hjælper til at få en større rotation på overkroppen her. Fin øvelse til at få, kan man sige, mere power i overkroppen og mere rotation i overkroppen.